For nogle år siden, der var der en iværksætter, der ville lave noget, der var ret nemt. Han købte en bakke tomater, en agurk, noget frugt, og så lavede han en opskrift og begyndte at sælge det under navnet Ret Nemt. DK. Og i dag, der får han paller med grøntsager og med frugt og rigtig meget kød og rigtig meget fisk. I skal allerførst møde iværksætteren, der for mange år siden fik en rigtig god idé. Claus, din første ordre på tomater, hvor mange var det? Det var godt nok ikke mange. Det var sådan en latterlig lille mængde, synes vi jo i dag. Altså, men det hele starter jo småt, og det skal det også være, inden det kan blive stort. Nu ryger der nogle tusind igennem på en uge. Og i dag, der fylder jeres varer på grønttorvet rigtig meget. Ja, det er der blevet synlige mængder, og det er jo så noget, vi glæder os over her, at vi kan både på grønttorvet hos fiskehallen og hos slagterne og så videre få samlet en hel masse gode råvarer her, som vi kan lægge ned i vores kasser her til middagspakkerne til kunderne, sammen med opskrifterne, som ligesom er det hele omdrejningspunkt for alt det, vi laver, ikke? At det er, at det er opskriften og de gode ting, der hører til de forskellige spændende retter her, de kan blive samlet mange forskellige steder fra. Nu har jeg glemt, hvordan var det, ideen startede? Jamen, det udsprang egentlig af den praktiske hverdag, som mange travle mennesker har, at vi vil gerne have noget mere spændende mad, og vi har en masse opskrifter og har dem også stående derhjemme, men vi får ikke brugt dem. Vi har bare for travlt til lige at få lavet andet end de sædvanlige faste travere. Og det er jo så det ret nemt, det kunne tage hånd om ved, at vi så sagde, her internettet har nogle nye muligheder, der kan vi sende opskriften ud, så folk kan se nogle spændende muligheder her. Og så kan vi sørge for at købe det hele ind, samle det hele på en rigtig god ret med nogle gode råvarer, og så levere det hjem til døren. Så man kan komme over den hurdle, det er at få lavet en madplan, eller få købt alle de her mærkelige ting ind, som ofte kommer i spil, når man skal have noget mad, man ikke lige er vant til at lave. Og det, der er det geniale ved jer, det er, hvis man skal bruge 3 centiliter et eller andet, så er det med i kassen. Det er nemlig rigtigt, og det har vi jo sat en ære i at sige, at vi skal sørge for, at du får både det, du har brug for, men at du også får det i de afpassede mængder. Altså både de eksempler, du nævner, eller det, som rigtig mange også støder ind i. Jamen, så skal der lige bruges 2 kviste dild til en opskrift. Fint nok, yes. Og så skal du købe dild for 20 kroner. Nej, det skal du ikke her. Der kommer de 2 kviste, du skal bruge, og så har du ikke noget spild. Og det er jo, kan man sige, godt også i disse tider, hvor man taler om det miljøvenlige her. Der er det altså, der er ikke noget spild her. Hvem er det, der laver jeres opskrifter? Jamen det har vi faktisk entreret med mange forskellige om. Madskribenter, kokke, nogle af dem er også kokke af uddannelse. Nogle, som har udgivet kogebøger også, og flere af dem er også kendte. Men dem har vi så valgt at sige, at det er ikke deres navne, vi skal sælge det på. De laver det i et tæt samarbejde med os, og vi vælger flere forskellige, for også at få forskelligheden frem, fordi at vi vil gerne sikre, at der bliver mest mulig variation til vores kunder her, så man hver uge kan se frem til nogle nye spændende oplevelser. Hvornår kommer I ud med varerne til familien? Jamen, det gør vi inden spisetid, kan man sige. Vi kommer over hele landet, og det er sådan, vi lover, at vi er der senest kl. 17, så man kan gå i gang med at lave en aftensmad, som kan stå på bordet allerede kl. 5:30 for den sags skyld. Og det gør vi så på forskellige dage i ugen, afhængig af, hvor man bor henne. Hvad gør de stakkels mennesker, der bor oppe på 5. sal med den emballage, der følger med? Jamen, de får hjælp. For det første, så får de leveret det hele. Alle kasserne deroppe, vores chauffører, de slæber det op på 5. sal, så står det ved døren der. Og det andet er så, at når de så skal have leveret, så sætter de tomme kasser ud, fordi vi tilbyder, igen også af hensyn til miljøet her, så tilbyder vi, og selvfølgelig også, fordi det skal være ret nemt for kunden, så skal de kunne slippe for at skulle skille sig af med de tomme kasser. Så dem sætter de bare ud, og så tager chaufføren dem med, når vi kommer med en ny levering til dem, og så tager chaufføren kasserne med tilbage, og de ender så her og bliver vasket, så desinficeret, inden vi så genanvender dem. Havde du drømt om, det ville være så stor en succes, da du i tid fik den geniale idé? Jeg drømte om det, men jeg har ikke turet at regne med det, sådan, men, fordi det var jo helt nybetrådt land her. Altså, produktet havde ikke engang navn dengang. Vi skulle jo finde på, hvad det skulle hedde. Altså, så på den måde kan man sige, så havde jeg da en drøm om det, og det har været vidunderligt her og se det så vokse og brede sig ud i landet over og høre de gode reaktioner, de dejlige reaktioner fra en masse kunder, der har fået nogle gode oplevelser her. Michael, det hedder ret nemt, men det virker utrolig kaotisk herude på grønttorvet midt om natten eller meget tidlig
efter søndag aften? Ja, men det skal man ikke lade sig nej. Vi har styr på, hvem der skal have hvad, og ordren til ret nemt har vi allerede fået ind om fredagen. Eller flere. Faktisk har vi kendt de retter, der bliver præsenteret i flere uger, så vi ved, hvad for nogle varer han skal bruge her til mandag morgen, og har fået importeret dem hjem fra Sydeuropa især i øjeblikket. Men hvordan er proceduren, når det er et ret nemt, de har haft nogle kokke til at lave sammensætte en menu, så får I en ordre om, at de skal bruge en agurk og 2 tomater, og ellers hvad der er af specialiteter? Jamen, flere uger i forvejen, der får jeg så et estimat, hvad det cirka skal bruge af i hvert fald nogle retter, de har sat på til den kommende uge. Og dem begynder jeg så allerede om tirsdagen at disponere hjem til. Så vi netop får varer fra Italien og Spanien leveret her natten til i dag, eller måske i går eftermiddags. Og så bliver læsset af her, og vi får pakket de varer kørt op til ret nemt til her i morgen. Jeg er vildt imponeret over så mange varer, der er. Det vil sige, at der er rigtig mange forbrugere, der går ind og så siger, det her det er altså ret nemt. Ja, men han har jo vokset eksplosivt de sidste mange år. Vi har handlet med dem i mange år, og vi kan se en fremgang hele tiden. Så det er noget af kunderne, brugerne, de kan lide. Vi kører de tunge varer op om fredagen, også hvis det er især noget, han skal bruge til at pakke i portionsstørrelser. Så får han en helt stor ordre mandag morgen, hvor han også har sin store produktionsdag. Så bliver der suppleret op tirsdag og onsdag med varer, og det er også nogle pæne store ordre, der ligger der. Så det er kun torsdag sådan set, der er en dag, hvor der ikke kommer varer op. Kurt, du er helt vild med fisk. Blandt andet så har du et stort, flot akvarium på dit kontor, og så sidder du og køber fisk. Og det er jo ligger til familien at være fiskemand. Ja, det gør det. Det gør det helt afgjort. Så, jamen altså vi er blevet bidt af en fisk, eller fisk. Hvem køber du fisk til? Jamen, den køber vi blandt andet til ret nemt, og så køber vi har 300 kroner, 350 kroner. Men nu skal ret nemt, de har så fundet ud af, at de skal have torsk i en uge. Hvor lang tid i forvejen ringer de og siger, at vi vil have torsk? Det får vi cirka en uges tid, for så får vi en estimat om fredagen til mandag og tirsdag som regel. Ret nemt bruger jo altså daglig fisk som regel, og det har vi jo så alle sammen, og hvis det skulle være, at det var kulmul for eksempel, ikke? Jamen så var det drejet som en dag. Og Michael, nu er det, I har fået torsk hjem, som Kurt har købt på auktion. Og hvad sker der så? Jamen, så skal de jo skæres i filet her. Lige så hurtigt de kommer over, står vi og skærer dem. Og først så starter man med at skære fileten, og så skal skindet af bagefter, og benene skal pilles ud. Og så skal de over og pakkes ind i de størrelse pakker, vi nu skal bruge. Og hvad størrelse pakker er der mulighed for? Jamen i dag der er de på 275 gram og 550 gram. Hvad andre fisk har I leveret til ret nemt? Der kommer laks og rødspætfiléer, mørksejfiléer og kulmuler. Hvor tit får I mad fra ret nemt? Det gør vi i hvert fald en gang om ugen, gør vi. Nogle gange 2 gange om ugen. Det er sådan lidt an på hver vind, med han sagt. Om hvor travlt vi har det, om der er tid til at nå at lave noget eller komme ud og købe. Så vi har jo som sagt 3 børn her, så de gør alt sammen til sport. Så der skal jo køres lidt og hentes lidt og ud og se, så det er jo ikke tiden, vi har mest af. Så det er jo et eller andet sted, så er det rart, at man bare kan tage en kasse for det hele af.